Jeg har flere gange snakket om at være fri og afslappet, når man står på ski. Og mange gange så er det altså lettere sagt end gjort. Specielt når bjerget sparker ud efter en, og det er lidt puklet. Men der findes en god øvelse, lige meget om man er ekspert eller nybegynder. Den hedder gummimand, og den består i, at man kører på skrå hen ad bjerget og har tyggegummi i alle ledene. Og prøver simpelthen at være så afslappet som overhovedet muligt. Man føler sig som en idiot. Man ligner en idiot. Men øvelsen er faktisk enormt god. Og man finder ud af, at der sker ikke noget, selvom man letter en gang imellem. Den er god. Og hvis man ikke tror på, at det er en god øvelse, så kan man prøve den diametralt modsatte. Den er hverken let, hop, eller behagelig. Wait on your front leg. Gør det aldrig. Bella donna. I need the money.